Vi har uregelmæssige og regelmæssige verber. De bøjes efter de tre hovedtider: nutid, datid og før nutid. De tre hovedformer er infinitiv, S-formen og ed-formen. Og når man så kigger på den her S-formen, så er der jo den bestemte regel, at i tredje person ental på et verbum, så skal der puttes S på, og det vil sige, at vi her i sætningen med Andreas loves tacos, er der kommet et S på love. Do you guys want a taco? Yes, please. Yes. Og i forhold til ed-formen, så sker der det, at i datid og kort tillægsform, der kommer der ed på verbet, ligesom her i sætningen, I played video games. Der er også nogle uregelmæssige staveformer i forhold til S-formen, og det er simpelthen, at hvis verbet det ender på en vis lyd, så tilføjes der et es, som vi kan se herover med at miss, det ender på en vis lyd, og derfor tilføjes der et es. Der er også en anden regel, der siger, at hvis verbet det ender på en konsonant plus y, så ændres y til i, og så tilføjes der et s efter det. Så det vil sige herover, at der er en konsonant plus y, så ændres y til i, og der tilføjes et is. Nu til det mega fede ed-formen. Den bruges ved datid og kort tillægsform. Ved den uregelmæssige staveformer, når verbet ender på en konsonant plus y, så ændres y til i, og ed tilføjes. For eksempel ved cry, hvor Andreas cried, så bliver det til i og så ed. Og når verbet ender på en konsonant efter en enkelt trykstærk vokal, så bliver konsonanten dobblet. For eksempel kidnap og kidnapped. Nu hopper vi over til de uregelmæssige verber. Det er ikke alle uregelmæssige verber, som får ed-endelsen i datid eller kort tillægsform. Fun fact, der findes faktisk ca. 200 uregelmæssige verber. Nu skal vi lige til opsamlingen af vores monsterfede video. Fordi vi skal selvfølgelig lige snakke om, hvad forskellen mellem de regelmæssige verber og de uregelmæssige verber egentlig er. Og forskellen er sådan set bare, at de uregelmæssige verber ikke tager samme bøjningsform som de regelmæssige. Så det vil sige, at der ikke er nogen decideret S-form eller ed-form ved de uregelmæssige verber, ligesom der er ved de regelmæssige. Det var så slut på vores monsterfede video omkring regelmæssige og uregelmæssige verber. Tak fordi I så med.